Vi har fået et nyt museum i Aarhus. Det er Aarhus Søfartsmuseum, som ligger på de nye havnearealer. Karl Nyhr Sørensen viser rundt på museet. Vi står nu ved indgangen til Aarhus Søfartsmuseum. Aarhus Søfartsmuseum, der startede her i juni måned, og som åbner for publikum, og det ligger ude på de bynære havnearealer, lige over for Lystbådehavn. Og vi står faktisk også her ved, det kan man se her, nogle ledefyr fra Aarhus Havn, og de leder ind i havnen på samme måde, som de så nu leder ind i Aarhus Søfartsmuseum. Det første, vi har lavet her inden for døren, det er noget, der skulle minde om et riggerværksted. Man kan se sejlmagerens værktøj, og man kan se riggerens værktøj, og så har vi nogle billeder af nogle sejlskibe, som jo brugte det håndværk i deres riggerarbejde. Så det hører pænt sammen. Det hører pænt sammen her. Noget af det første, vi fik her til museet, det var kontoret fra Terkel-rederierne. Terkelsens kontor ude på Østhavnen, og alle de kort, de skibe, vi har hængende på væggene her, de hang på hans kontor ved hans død her for nogle år siden. Og det har været en meget spændende del af museet. Og det er sådan, museet er blevet til i tidens løb. Folk har givet os ting og sager. Vi har faktisk ikke købt noget som helst der. Så det er jo spændende. Det er jo spændende, som publikum i byen bakker op omkring museet. Det er så også blevet til et kort resumé over færgefarten på Aarhus Havn. For eksempel har vi et billede her, som viser Københavnerbåden, hans broge liggende. Vi kan se, at den har juletræet på mastertoppen, det vil sige, at det har været juleaften, hvor den sejlede kl. 24 til København. Men det er et spændende billede, og det synes vi, det skulle frem til publikum. I det hele taget, så har vi brugt de ting, vi har. I stedet for at gå ud og få lavet plancher, så bruger vi de originale ting, som er i museets arkiv. Her kan vi så også se, at det er lidt af samme tema. Det viser skibsbygning. Der er et klip fra flydedokken. Der er et billede af Molslinjens Mette Mols, der løber af stablen i sin tid. Og så noget meget spændende, et klip fra Aarhus Kutterværft, som var nyt for mig, men som var et spændende værft at bygge træskibe i slutningen af 60'erne her i byen. Noget af det, som har vist sig at blive centrum for museets aktivitet, det er den kaptajnstue, vi ser her. Og at når man blev skipper, så skulle man have nye møbler, plys og mahoni. Og her har vi så arvet en stue, der har været i familiens eje i 100 år. Den står faktisk som stuen var i skiberens levetid og i hans arvingers levetid. Så det er en meget spændende historie, vi kan få fortalt ved hjælp af den stue her. Og her har vi så en del akvareller fra Aarhus Havns arkiv, og de viser jo også en spændende historie, som skiftende tegnere har set det i tidens løb. Og der er så også lige blevet plads til et fotografi af fra Danena-rederierne, som vi fik et stort arkiv fra, da de lukkede. Og det fortæller så, hvordan man bygger havne, og det er selvfølgelig også et tema, vi vil dyrke i tidens løb. Selve Aarhus Havn har vi vel beskrevet her ved en model, der er bygget i 1935. Det var sådan, som havnen tog i 1935. Og den har vi så suppleret med plancher af Aarhus Havns udvikling, som jo er helt afgørende, mener vi naturligvis, i forhold til Aarhus bys udvikling. Og det spændende ved det hjørne her, det er jo så, at man kan se, hvordan det så ud, da den startede i 1845, og så kan vi så se, hvordan det ser ud i dag ved at kigge ud af vinduerne, hvor der just præcis i dag,
ligger en af Maersk Lines helt store containerbåde og laster på Aarhus Havn. Så det er en spændende udvikling, vi egentlig får beskrevet her i løbet af et øjeblik, men som har været helt afgørende for Aarhus' udvikling og for Aarhus Havns udvikling. En af de sidste og meget spændende initiativer, vi er faldet over, det er den række af tekniske installationer, altså det er fra firmaet Therma, en lokal virksomhed, som jo har haft stor indflydelse på både søfart og også andre områder naturligvis. Men her har vi fået 6 radaranlæg, der viser Therma-radarens udvikling gennem 40 år. Og i hvert fald et af dem kommer til at fungere, som vi herfra kan vise publikum, hvordan en radar fungerer, og man kan så på den måde vise publikum, hvordan trafikken ind og ud af Aarhus Havn foregår. Så det er en spændende historie, vi har fået på bedding her, og som vi glæder os til at fortælle publikum om her i Aarhus. Aarhus Søfartsmuseum er jo opstået ved privat initiativ, og det er lokal arbejdskraft, og det er frivillig arbejdskraft. Så vi har åbent en gang om ugen. Vi har åbent hver onsdag mellem kl. 13 og 16. Og hvis man har lyst til at komme herned på andre tidspunkter med en forsamling eller en forening, så kan man gå ind på Aarhus Søfartsmuseums hjemmeside, der hedder www.aarhussøfartsmuseum.dk. Og så kan man via min mailadresse lave en aftale om, at man gerne vil ned og se det, når som helst. Og så vi glæder os til at hilse på jer.